2 i tredje gange 2 fjerde er lige med 2 gange 2 gange 2 gange 2 gange 2 gange 2 gange 2 er lige med 2, eller 2 syvende. Det er fordi 2 i tredje, det er 2 gange 2 gange 2 gange 2 fjerde, det er 2 gange 2 gange 2 gange 2. Okay. Der er også en anden måde, hvor man kan dividere. 2 i 9. delt med 2 i 5. Så altså 2 gange 2 gange 2, 9 gange, delt med 2 gange 2 gange 2, 5 gange, er lige med 2 i 4. Ja. Og så er der rødder. Kvadratrod 4 er lige med 2, fordi 2 gange 2, det giver 4. Man kan kun finde en kvadratrod ved at finde et tal, som der gange med sig selv giver det der. 3 kvadratrod 8 er lige med 2. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Så derfor hedder det 3 kvadratrod 2. Det vil sige 3 eller 2 gange 2 gange 2. Det er 8. Fordi 2 gange 2, det er 4. Og 4 gange 2, det er 8. Regneregler for kvadratrod. Kvadratrod 4 gange kvadratrod 9 er lige med 2 gange 3. Kvadratrod af 4 er lige med 2. Kvadratrod af 9 er lige med 3. Det er 6. Man kan gange eller inden i en kvadratrod, så giver det 4 gange 9 er lige med 36. Kvadratrod af 36 er lige med 6. Man kan også dele kvadratrod. Kvadratrod af 36 er lige med 6. Kvadratrod af 4 er lige med 2. 6 delt med 2 er lige med 3. Man kan dele inde i en kvadratrod. 36 delt med 4 er lige med 9. Kvadratrod af 9 er lige med 3.